Heste har brug for salt eller elektrolytter på daglig basis, fordi de taber hele tiden noget gennem deres sved. Foder er tilsat salt i en vis mængde, men den mængde salt, som er der, er ikke nok til at dække deres behov. Og især ikke, når vi snakker rideheste, altså heste, som er i arbejde, som sveder. Når vi skal give hesten salt, så kan vi vælge at gøre det på forskellige måder. Vi kan give det i form af en saltsten, som bliver hængt op ind i boksen. Ulempen ved en saltsten er, at nogle heste kan rigtig godt lide en saltsten, så de kan spise den rigtig hurtigt, og det er ikke særlig sundt for den. Andre bryder sig ikke om det, og derfor kan de have sådan en saltsten hængende i ugevis, månedsvis, uden at de overhovedet får dækket noget behov derfra. Så kan man vælge at give den salt i form af almindelig køkkensalt, og til en almindelig størrelse hest, der er en spiskefuld om dagen, cirka den fornuftige dosering. Men har man heste, som arbejder hårdt og som sveder meget, eller man har rideheste om sommeren, hvor det er varmt og især fugtigt, så har man brug for at dække mere end bare natrium og klorid, som er det, som er i salt. Og der er det, man bruger de forskellige elektrolytblandinger. Og det, der er vigtigt med elektrolytter til heste, det er, at man følger den dosering, som er angivet på pakningen. Nogle elektrolytblandinger indeholder en del sukker også samtidig, og der er doseringen højere. Så man skal egentlig primært gå efter nogle elektrolytblandinger, som har et højt niveau af elektrolytter. Det vil sige natrium, klorid, kalium, magnesium og en lille smule calcium også.